Rytmer er vigtig. Prøv lige at lægge hånden på hjertet og mærke, om det slår endnu. Alternativet til rytme i kroppen, det er altså død. Og sådan er det også i vores åndelige liv. Hvis de åndelige rytmer går død, så går vores tro død. Og derfor er det så helt afgørende, at vi får holdt liv i rytmen. Rytme er afgørende. Det vigtigste instrument i et orkester, det er trommerne. Er det ikke rigtigt? Det er der, bunden lægges. Det er rytmegruppen, som skaber musikken. Det er der, vi har den største og højeste kaldelse i den musikalske verden. Det er trummeslager-tjenesten. Så det er bare om at ære og ophøje den rolle. Og ja, det er en svær størrelse. Prøv at tænke begge fødder og begge hænder. Det hele skal bare kunne sammen koordinere. Vi skal virkelig ære vores trommeslager, og jeg er glad for, det gjorde vi fra starten af her i dag. Jeg skal bare i parentes sige, at jeg har spillet trommer som ung. Det er mange år siden. Jeg bliver ikke ført øh, i nærheden, eller sluppet i nærheden af et trommesæt længere. Men øh, ja, jeg kan dog indimellem godt sådan... Og det er sådan på det niveau, jeg kan. Jeg husker en gang, jeg skulle battle med, med Mathias i sådan en beatbox med munden, og jeg har det på video, og, og jeg troede vidderligt ikke, at han var særlig god, for han var jo guitarist og pianist. Og så smed han den, mest skarpe beatbox med munden, og da jeg skulle tælle, så kom der bare puttelød ud. Det, det, det duede bare ikke. Og, og der var bare latter i familien, og jeg var, jeg var hængt til tørre. Jeg har slet ikke taget den op siden. Jeg troede virkelig, her kunne jeg næle ham, men det kunne jeg ikke. Find faste rytmer. Er det ikke dejligt at være i foråret nu? Det er første søndag i foråret, og venner, vi går bare mod lysere og lysere tider. Vi er kommet ud af pandemi, som jo var en århundredes pandemi, øh, begivenhed, og nu er vi midt i krig, og man tænker, åh, hvor trænger vi bare til ro og hvile og lys. Vi er måske gået fra at tjekke smittetal hver dag til at tjekke tabstal og andre ting, og det kan sætte sig, og derfor håber jeg også bare, at du her i forsamlingen oplever, at lyset lyser dit sind op. For du har brug for at bare tage næring, så bare være som en drivhusplante, også sådan en gudstjeneste her, bare sidde og tage til af Guds Ord. Midt i en højspændt tid, så skal vi være kirke, der løfter op og som tjener sammen. Det jeg har lyst til i dag, det er at tage en sætning frem. En sætning, der sætter fri for sætningsskader. Og øh, jeg så et program for første gang, øh, som hedder førstegangskøber Nogle af jer, der har set det. Det er ja, der er nogle stykker, kan jeg se. Jeg så en, et stakkels unge par, der havde købt en murermestervilla uden for, for Aarhus. Det var det, pengepunkten kunne holde til. Og, og der så man sådan en sætningsskade, der havde ramt et hus, og de brugte mere end et år på først at grave rundt om, og så få gravet indenfor, og så fjernet ydermuer, og man tænker bare, hold da op, det par havde energi, altså halvanden år bare på skjulte ting, før de kunne sådan gå i gang for alvor med det, der handlede om indretning og det, man kunne se. Men sådan er det, når vi rammes med sætningsskader i troslivet, så er det det samme. Og når vi slår op på Hebræerbredet, som vi skal være i, i dag, så er det sådan et brev, der er skrevet til trone. De var hebræere, der i navnet. Hebræerbrevet. De var judaister, det var jøder, som havde forladt jødedommen og nu blevet trone, men som på grund af prisen og presset på dem, stod i en kamp, hvor de var ved at få sætningsskader. De var ved at slippe de grundlæggende ting. De var ved at slippe troen, slippe evangeliet, slippe bekendelsen, slippe hjertet for Jesus. Og derfor er Hebræerbredet fyldt op af, lad nu være med at gå tilbage til det gamle, fordi det gamle er ikke så godt som det nye. Og beskrivelsen igen og igen, det er, det nye er meget bedre. Den nye pagt er bedre. Grundlagt på bedre løfter end det gamle. Og det er en bedre ypperste præst Jesus. Han er med lidenhed med vores skrøbeligheder. Det er bedre. Det hele er bedre. Men den her forsamling, de var så ramt, at de var ved at sive i troen og blevet sløve. Og der var nogle ting, som havde sat sig. Og så har vi Hebræerbrevet, som egentlig ikke er et brev som de andre breve med modtagere osv. Vi kender faktisk ikke forfatteren. Derfor vil du høre mig sige Hebræerbrevets forfatter. Luther mente, det måske var Apollos, fordi der er sådan meget rigt øh, metaforsprog. Andre mente, det var Lukas, nogle mener Paulus og Barnabas. Der er mange teorier, men vi ved ikke med sikkerhed, hvem der skrev det. Men vi ved, modtagerne. De var i den situation, de var i der. Det, det er nærmest en prædiken, Hebræerbrevet, mere end det er et brev, og det er et stærkt brev, som jeg har lyst til at ligesom tage den opsummerende endelige sætning frem i. Man mener, at her var Hebreerbrevets forfatter måske ved at skrive afslutninger, så kom der alligevel tre kapitler mere, fordi vi skal slå op i vores bibler på Hebreerbrevet kapitel 10, og der skal vi læse fra vers 19. Og øh, i den sætning, som er lang, men som er én sætning på grundsproget på græsk, kun én sætning, der finder vi fire lad os opfordringer, som beskriver et kollektivt kald til at finde ind og fastholde fire vigtige rytmer. Og når jeg nu læser op her, så hver gang vi kommer til lad os, prøv lige at sige lad os, kan vi så ikke lige sige lad os sammen? Nu læser vi Brødre. Ved Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helligdommen af den nye levende vej, som han har åbnet for os. Gennem forhænget, det vil sige ved sit jordiske læme. Og vi har i ham en stor præst over Guds hus. Lad os. Derfor træd frem med oprigtigt hjerte i en fast tro og bestænket på hjertet, så vi er befriet for ond samvittighed og med læmet bade i rent vand. Er der nogen, der har været i brusebad i dag? Ja. Lad os holde urokkeligt fast ved bekendelsen af vores håb, for han, som gav os løftet, er fast. Lad os give agt på hinanden, så vi tilskynder til kærlighed og gode gerninger og... Lad os ikke svigte vores egen forsamling, som nogen har forskik, men formane hinanden så meget mere, som I ser, at dagen nærmer sig. Kan I sige amen til den? Amen. Så hvis du skal have sådan en udvidet lille titel i dag, så får du den på F'erne. find og fasthold fire faste rytmer i fællesskabet. Kan I sige amen til det? Amen. amen. Og den første, den starter jo med et derfor. Lad os derfor. Og ordet derfor er noget, der viser tilbage. Så vi skal lige have grundlaget for den opfordring til at finde ind i den første rytme, som vi ikke må miste, og som de her hebræer var ved at miste. Hvad var grundlaget for den her første rytme? Og der står der således, lad os derfor, hvorfor? Jo, brødre, det betyder også søskende, det ord. Ved Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helte om den nye levende vej, som han har åbnet for os gennem forhænget, det vil sige ved sit jordiske lame, og vi har i ham en stor præst over Guds hus. Så når opfordringen lyder bagefter, træd frem for Gud, jævnligt, regelmæssigt, kom ind i hans nærvær, nyd at være i hans nærvær sammen, og der er en beskrivelse af, hvordan vi gør det, så her kommer først, hvorfor vi bare kan gøre det. Det kan vi gøre ved Jesu blod, Amen. Så når du nogle gange føler, er jeg værdig til at komme ind for Gud, er jeg værdig til at være i lovsangen i Guds tjeneste og løfte mine hænder, føler jeg, at jeg er klar, føler jeg, at det er okay, så har vi tilbøjelighed til at kigge af og tænke, åh, hvad har jeg gjort i ugen, og hvad, hvad kan gøre mig fortjent til at komme ind for Gud? Men du skal ikke se efter noget i dig der giver dig adgang til Guds nærvær. Du skal se hen til korset, til det blod, der flyder fra hans hænder og hans fødder, fra hans pande, fra hans side, fordi det blod er det, der renser dig og giver dig frimodighed til at træde ind i Guds nærvær. Guds nærvær. Jeg husker øh, nu, at om morgenen, når jeg sætter mig op, så har jeg en stol i stuen, jeg elsker at sidde i. Men der er lidt langt hen til sofa -bord. Og jeg elsker at sidde med min kaffe. Jeg laver altid kaffe meget tidligt om morgenen. min kone kan godt lide at få den serveret også inden ved sin seng, så det får hun selvfølgelig. Så har jeg øh, en svoren. Og så, så når jeg så sidder og skal tage min kaffe, så den der bevægelse skal række ud, når man nu sidder og læser. Den er irriterende for sådan en luksusdyr som mig. Så der kan jeg godt lide at tage kaffen hen. Nogle gange sætter jeg den lige sådan på sofakanten, eller på stolkanten, eller på gulvtæppet. Og det er sket et par gange på det sidste, jeg kommet til at spille. Og det har været på sofaen, eller det har været på, på sådan et aftøj, hvad hedder sådan et, et tæppe, der er under, hvad hedder sådan, nå, Kelim tæppe. Det er ikke Kelim, men det er et tæppe, der ikke fylder hele rummet. Nå, I, I med mig. <laughs> så har jeg lavet en plet der, og, og så siger med det: ej, du har lavet en plet, du skal fjerne den. Og ja, jeg fjerner den, jeg prøver i hvert fald det. Og så senere på dagen, så kan hun se, pletten er der endnu, og jeg har slet ikke fjernet den, og så har hun mirakelmidlet. Og når hun bruger det, og hun bruger knogfødt, så er det væk. Og jeg vil bare sige, uanset hvad du bærer på af ar for din fortid handlinger, som gør, at du ikke kan komme ind med oprejst pande og se din himmelske far i øjnene, så skal du vide, at Jesu blod har plet væk garanti. Og det er det middel, der virker imod enhver synd. Så i ham har vi altså frimodighed. Prøv lige at sige frimodighed. Det ord betyder fri tale. Hvis du er til jobsamtale, så tænker du meget over, hvad du siger. Du vil gerne gøre et indtryk til eksamen. Du filtrerer. Du vil gerne imponere. Men her står der i virkeligheden, du skal komme ufiltreret ind for Guds ansigt. Og bare kunne udøse dit hjerte for din himmelske far. Og det er en rytme, vi skal have, og bare kunne komme frimodigt med løftet ansigt, løftet pande og se Gud ind. Hvorfor kan vi gøre det? Fordi han har åbnet, og det her ord for åbnet, det betyder initieret. Han har opfundet, han har været innovativ, vores himmelske far, da han åbnede en ny og levende vej. Det her ord for ny, det betyder også frisk i jelslået. Og det er fra offerbrødet i templet, når når et dyr lige var blevet slået ihjel, så var det nyt i hjælslået. Og du skal vide, selvom det er 2000 år siden det blod flød, så når det blod virker, så virker det ikke med en 2000 år gammel kraft, så virker det i dette øjeblik. Det er frisk, det er nyt, og det er som Jesus stod for dig i dette øjeblik, og kun for dig, sådan virker det blod. Og det skaber en ny og en levende vej. Og ordet levende betyder effektiv. Det betyder, at det er aktivt. Det er en vej, der bringer dig ind i Guds nærvær. Og der har vi en stor præst. Prøv lige at sige stor præst. Du har ikke brug for nogen præst for at komme igennem til din himmelske far. Der er ikke nogen situation, hvor du skal tænke, at jeg skal have en eller anden mellemmand, MK. Nej, du kan altid henvende dig til himmelsk Gud. Hvorfor? Fordi din mellemmand altid er med dig. Vi har en stor præst. Han er mellemmand mellem Gud og mennesker. Og derfor vil dine bønder altid blive hørt, og de vil gå lige op og påvirke, og ingen spønder her er mere kraftfulde end andre spønder. Hvis de beder i Jesu navn, så er de bedt, som om Jesus selv beder til faderen. Og derfor, så skal vi altid være frimodige og træde frem. Halleluja. Så lad os derfor træde frem. Hvordan mere oprigtigt hjerte? Et ord, som også betyder ægte. Du skal ikke komme og forstille dig. Du skal ikke komme med mundbind og maske. Du skal ikke komme og være noget andet end det, du er. Gud elsker dig, som du er, hvor du er. Så kom oprigtigt i dit hjerte med fast tro. Og bestænket på hjertet, det har igen med det her med Jesu blod at gøre. Har du tro på Jesus, så har du oplevet, at det blod er soning nok. Du behøver ikke få noget til. Så er du befriet fra en ond det betyder, at når du kommer ind for Gud, så behøver du ikke føle dårlig samvittighed. Skam, skyld, nogle af den slags følelser kan du aflive. De må ikke blive 10 sekunder gamle i dit liv, for der er ingen fordømmelse for dem, der er i Kristus Jesus. For livets hans lov har i Kristus Jesus sat os fri for syndens og dødens lov. Romerne 8, 1 og 2. Der er frihed til at vi ikke skal skabe et sam dårligt samvittighedsfællesskab. Der er ikke noget værende at komme ind i religiøse miljøer, der motiverer med dårlig samvittighed. Hør her, der er frihed i Guds nærvær. Frihed på grund af det, han gjorde, og du kan komme med lægemidlet badet i vand. Nogle tolker det som doben, jeg tolker det mere som, at frelsens kilder flyder med vand, der både renser dit indre og dit ydre. Jeg har talt særligt med flere unge, som har været igennem oplevelser i livet, hvor de simpelthen føler en urenhed på kroppen, og de kan stå og skure sig selv i bruseren med sæbe for at få den urenhedsfølelse væk. Jeg siger bare, at der er i frelsen i Kristus Jesus, og i Jesu blod, ikke bare genoprettelse til ånd og sjæl, men også til dit læme, så du står fuldstændig omfruelig foran Kristus. Fri for skyld, fri for skam, fri for fordømmelse. Amen. Det var nummer et. De Moody, han siger, at være en del af gudstjenestefejringen er lige så vigtig som transfusion af frisk, sund blod, er det for en syg mand. Så det du egentlig gør, når du kommer her og er i Guds nærvær og træder ind i det allerhelligste, som vi er her, det er faktisk at bare sige, okay, giv mig noget frisk blod nu. Og så får du hans blod ind i dig. En lidt længere citat, jeg godt kan lide, det er Peter Haldorf, en svensk præst, som siger, at gudstjenesten er det sted af den handling, hvor Gud åbenbar sig og Kristus finder skikkelse. Ved ånden trækkes den gudstjenestefejrende menighed ind i Jesu liv, og dermed ind i træenighedens svimlende dans. Godt sprog, ikke? jeg bliver mere og mere overbevist om, at der, hvor en åndeligt, vital og levende gudstjeneste bliver fejret, behøves der ikke så meget mere i en menighed. Alt andet får sin naturlige plads og funktionen, og gudstjenesten er den sprudlende kilde i menigheden. Det bærer, som flyder over af fornyelse til alle andre aktiviteter. Kan I sige amen til det? Så her er der en opfordring til bare at træde ind i Guds nærvær. Kom med frimodighed, lovsang og tilbedelse. Kom i aften til bøn og lovsang. Kom i gruppe og vær med at tilbede Jesus. Hold dig ikke tilbage. Jeg tror nogle gange, det er den dårlige samvittighed, der gør, at vi ikke mødes mere til bøn og til lovsang, fordi vi føler os ikke værdige, men du skal vide, han er værdig, og hans værdighed har han givet til dig. Amen. Og så trækker jeg lige vejret. Så den første rytme, vi skal fastholde, det er bøndens rytme. Den har retning opad. Der er altså forskellige retninger for vores rytmer, der er opad. Nu skal vi se på en anden rytme, som vi skal fastholde. Og det er bekendelsens rytme, som jeg ser som en rytme, der har retning udad. For forfatteren af Hebræerbredet siger sådan her, lad os holde urokkeligt fast ved bekendelsen af vores håb. For han, som gav os løftet, er trofast. Her var der et fællesskab, som var holdt op med den åndelige rytme at bekende. Jeg tror, de havde en trosbekendelse, når de kom sammen. Jeg tror, de havde en trosbekendelse, de udtalte sammen. Jeg tror, trosbekendelsen her også var dåben. Det var faktisk sådan, på det her tidspunkt hvor der en høj pris ved bare at mødes som trone, så der var en bekendelse i det bare at mødes i fællesskabet, kirkelige fællesskab. Der var en bekendelse også ved at blive døbt, fordi de trone, de kristne, det var dem, der var døbt. Så dåben her er også en offentlig bekendelse af håbet og troen, og, og dåben er en ydre markering af en indre forvandling, og det er, at du konnekter dig med Kristus, men du bliver også døbt til hans læme og døbt til hans menighed. Hold urokkelig fast ved bekendelsen. Ordet bekendelse betyder at sige det samme som. Det vil sige, du siger det samme som Guds ord. Du siger det samme som Guds løfter. Du udtaler med din mund, hvad ordet siger og hvad forkyndelsen siger. Så bare det at sige Amen, det er en trosbekendelse, som du kan holde fast i, for ordet betyder, at det står fast. En mundlam kirke, af en troslam kirke. Hvad hjertet er fyldt af, løber munden over med, siger Jesus. Romerne i 10 siger, at, at vi med hjertet tror vi, og med munden bekender vi. Så hjerte og mund hænger sammen. Du kan, du kan styrke dit hjerte med mundens bekendelse. Og når jeg siger, at det her det er den rytme, som rammer ud af, så tror jeg også, at der er en enorm kraft i, at sige det til dine omgivelser. Jeg tror på Jesus. Lad en offentlig markering. Jeg husker en kollega, en præst, der Ove Petersen. Jeg husker hans vidnesbyrd en i en tale, han holdt for mange år siden. Hvor han fortæller, at jeg oplevede ikke rigtigt noget, da jeg i en gudstjeneste for første gang markerede, at jeg vil følge Jesus, jeg vil tro på ham. Der var ikke rigtig nogen følelse, men nogle dage efter stod jeg på mit arbejde på en fabrik. Og der var der en, der spurgte, hvad lavede du i weekenden? Og så tog jeg imod til mig, så sagde jeg, nu skal I høre. I søndags, der var jeg i kirke, og jeg sagde ja til Jesus. Og i det øjeblik, han bekendte det over for nogle mennesker, så kom der sådan en overnaturlig glæde og en følelsesmæssig berøring af helligåndens liv og kraft over ham, at han betegner nærmest det mere som sit frelseserfaring, end den markering ved gudstjenesten. Jesus siger, hvis I står ved mig over for mennesker, vil jeg stå ved jer over for min far, som er i himlen. Der er en kraft i bekendelse. Det er at tage ordene i din mund og udtale Guds løfter over dit liv. Tag dem i din mund og udtale Guds løfter over dit hjem, ind over din virksomhed, der hvor du arbejder, din arbejdsplads, over din gade, over din vej, over din by, over din verden. Venner, Lad være med at ophøre med rytmen at bruge din mund, men lad det, der kommer ud af din mund, være med til at opbygge dit indre. Så vil du afprøve, hvordan din tilstand er. Så prøv at høre på dig selv. Er det kun brok, der kommer ud? Er det jammer, eller er det Guds ords løfter? Han er trofast. Han gav os løftet. Han er trofast. Det er hans karakter. Det er hans egenskab. Det gør ikke bare noget ved dig. Det gør noget i åndeverdenen, når du tager ordet i din mund. Det gør noget i din relation til Gud. Det gør noget i menigheden, når vi er en menighed, der støjer lidt. Vi skal ikke blive for stille. Du skal ikke putte med troen. Den skal ud af din mund. Åh, oh, hvor jeg trives der, hvor der er lidt gang i sagerne, og man kan høre, når man kommer ind i stedet og beder sammen, hold op, der er ingen her, der rigtig kan, der er ingen her, der rigtig kan være stille. Hvorfor? Fordi hjertet løber, eller munden løber over med hjertets tilstand, og vi må bare have lov at prise Jesus og tale om det, vi har set og hørt. Kan I sige amen til den rytme? Så øh, her havde vi altså en rytme, der gik opad og træde ind i Guds nærvær. En, der gik ud af og handlede om bekendelsen. Nu er der en anden rytme, vi skal have fat i, som har at gøre med vores fællesskab indad. Og øh, jeg blev faktisk lidt chokeret, da jeg studerede ordens betydning i den her sætning. Lad os give agt på hinanden, så vi tilskynder til kærlighed og gode gerninger. Her har vi en rytme, vi ikke må miste som menighed. Ordet give akt. Det betyder at observere fuldt ud. At fikse sine øjne på eller tanker på. Det er ikke bare en opfordring til lige at tjekke efter, om nogen har det godt. Men det her ord er brugt et andet sted i Hebræerbrevet i kapitel 3, vers 1, hvor der står, se hen til vores bekendelsesapost og ypperste præst Jesus. Og her betyder ordet, at vi skal se hen til Jesus, fokusere på Jesus, tænke på Jesus, studere Jesus, lad vores sind være optaget af ham. Men vi har ikke bare kaldet til at se på Jesus opad. Vi har kaldet til at se på hinanden henad. Så der er den dimension i vores åndelige rytmer som kirke, at vi må Vær fokuseret opad, men lige så fokuseret henad. Det er en stærk opfordring til at holde øje med hinanden. Til at have omsorgsfuldt opsyn med hinanden. Det er en opfordring til at tage ansvar for hinandens åndelige sundhed. Målet er at motivere til kærlighed og gode gerninger, altså både til den rette attitude og karakter, som er kærligheden, som er åndens frugt, men også til kristen tjeneste og aktivitet, at vi ikke bliver passive. Og hvis vi opdager, at nogle søskende ikke længere søger nær, men er ved at drifte ud eller få sætningsskader, så ser vi det, fordi vi er optaget af at give agt på hinanden. Giv agt. Prøv lige at give agt på din sidemand. Prøv lige at give agt på dem. Observer dem grundigt. Det er et ansvar, vi har. Men det ord, der chokerer mig endnu mere, det er ordet at tilskynde. At det, vi skal gøre, når vi giver agt på hinanden, det er, at vi skal tilskynde hinanden. Det her ord, det betyder, at animere, udfordre, stimulere, provokere, og faktisk betyder det også, irritere. Okay. Så det kan ligge det her, det er brugt for eksempel, da, da Paulus og Barnabas fik en bitter strid over Markus. Det er der, det er brugt i Nye Testamente, ud over her. Så en positiv vision, det er, når du ser nogen, der er ved at blive passiv, og du ser dem, fordi det er dit ansvar at se dem, og du kan ikke se alle, det er ikke noget, vi kan praktisere i den store samling. Vi må være i den lille gruppe. Men i den lille gruppe, så har vi øje for hinanden, har opsyn med hinanden, og ser vi nogen, der er ved at forsætningsskade, og ser vi nogen, der er ved at drifte væk, så er det vores kald at tilskynde dem til aktiv tjeneste. Og ordet tilskynde betyder faktisk at irritere dem. Det er faktisk lidt irriterende nogle gange. Jeg ved ikke, om du har nogen i dit liv, som er modig nok, elsker dig nok, til at tage fat i dig, når du er på vej væk fra det her helhjertet, passionerede forhold til Jesus. Eller fordi du begynder at grønne over ting, og have blinde vinkler, og de begynder at tage fat i dig. Det kan være så irriterende. Det kan være så provokerende. Men når de gør det, og du tager imod det, så kan det være så befriende og venner, her taler vi om, at vi har et kald som kirke til at være en irriterende kirke. Halleluja. Du tænker, at kirke skal være feel good. Nej. Fordi du skal ikke bare have det, du har lyst til. Du skal have det, du har brug for. Og det, du har brug for, det er nogen, der holder øje med dig. Nogen, der tager fat i dig og siger, hov, hvor er du henne? Hov, hvorfor glider du ud af gruppe? Hov, hvorfor glider du ud af team? Hov, hvad sker der lige i forhold til det og det og det? Åh, oh, det der da irriterende at høre på dig. Jamen, jeg elsker dig. Du er min søster, du er min bror. Så det er en rytme, jeg har. Selvfølgelig kommer jeg til at tage fat i dig. Selvfølgelig kommer jeg til at være en sten i skoen på dig. Selvfølgelig kommer jeg til at irritere dig lidt og provokere dig lidt. For jeg gør det ud af kærlighed. Amen. Og hvis ikke du er i sådan et fællesskab, hvor du har tilladt nogen at gøre det ind i dit liv, så vil jeg bare sige, det er farligt. Og det er ikke Nyt kirkeliv. Det her, vi sidder i nu her, det er ikke i kirkeliv. Det er bare en dimension af det. Du må ind i den lille gruppe, du må tæt på nogen. Jeg har ud over det her gruppedynamikker, så har jeg også et par stykker, jeg har sagt, jeg ringer til at være 14. dag, og så har jeg så en om ugen, og så spørger jeg, ud fra de her ting, så har jeg brug for, og så er de klar til at tale ind i mit liv. Jeg skal have nogle sten i skoven. Jeg skal have nogen, der tør at provokere mig. Jeg skal have nogen, der tør at tale ind i mit liv. Så her har vi altså, en dimension, der går indad, og så skal vi have den sidste, og det er den, der går fremad, peger fremad i vores liv. En åndelig rytme, som Hebræerbredets forfatter beskriver sådan her. Og lad os ikke svigte vores egen forsamling, som nogen har forskik, men formane hinanden så meget mere, som I ser, at dagen nærmer sig. Og bedst som du tænker, åh, er det her bare en irriterende kirke? Er det her bare en provokerende kirke, så vil jeg lige sige, at ordet formane her er faktisk ikke så godt oversat, for det kunne lige så godt være opmuntre. Det er det her ord, som egentlig kommer af, betydningen er at gå op på siden af og så kalde frem, eller assistere. Så det er det, advokaten gør. Vi kalder også helligånden for paragleter, som kommer op på siden af og kalder noget frem i os. Han, han opmuntrer og trøster og formaner. Han, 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 han skaber liv, han løfter op. Så, så, hvor det ordet tilskynde er måske irriterende og provokerende, så det her ord, det er faktisk mere positivt lavet med at løfte op og opmuntre. Vi skal gøre det i stedet for at svigte vores forsamling. Har du en forsamling? Eller er du en af de her blænderkristne, der skummer fløden og går fra fællesskab til fællesskab? Her står der, Ordet egen forsamling. det er faktisk på, på grundsproget ordet forsamling, det er det ord, vi har fra synagoge. Og det er et ord, som ikke bare beskrives som en event eller et sted, men det er faktisk ordet, som beskriver, når noget er gensidigt afhængigt af hinanden. Så det er et, en beskrivelse, et processor af en tilstand, som også i den her tekst bruges, når ordet hinanden formidles at vi skal give agt på hinanden. Vi skal formane hinanden. Så ordet hinanden i Nyt Testament er et meget, meget stærkt ord, som taler om det her med indbyrdes afhængighed. At det at have en forsamling er ikke bare at være en del af en klub eller komme i en forening. Det er at være et fællesskab, hvor jeg har delagtighed i et læme. Jeg er en del af en helhed, som virker ind på mig, og jeg kan ikke adskille det fra mig, men det påvirker mig, og jeg påvirker det. Har du sådan en en, et åndeligt hjem, har du din egen forsamling, så må du ikke svigte den. Ordet svigte er det samme, Jesus brugte på korset, da han råbte, Gud min Gud, hvorfor har du forladt mig? Forladt. Det er et radikalt ord. Vi må ikke svigte forsamlingen. Er alternativet til at svigte, at vi bare får vores bagdel i et sæde om søndagen? Nej. Der står alternativet til at svigte menigheden. Det er, at vi ikke opmuntrer. Så enten svigter du, eller så er du i gang med at opmuntre nogen. Eller så er du i gang med at, at hjælpe nogen videre. Så det er altså ikke bare fremmøde. Nej, standarden for nytestamentet fællesskab her. Det er enten svigter du din egen forsamling, eller så du optaget af omsorg. Eller så du optaget at række ud. Eller så du optaget af at tilskynde og irritere og opmuntre og fremme Guds sag i andres liv. Pas på, at du ikke svigter det skal vi gøre med fokus på fremtiden, der står her. Vi skal gøre det så meget mere, som I ser dagen nærme sig. Hvilken dag? Den dag, hvor Jesus til synekomst sker. Og i det øjeblik, vi ser, nu er tiden, nu kommer han. Og vi ser tegnene gå i opfyldelse. Jo mere vi gør det, jo mere skal vi mødes frem i forsamlingen og være optaget af, og opmuntre hinanden, ifølge den tekst der. Jo mere skal vi gå op i kirke, jo mere skal vi gå op i fællesskab, jo mere skal vi gå op i at hjælpe hinanden og sikre, at der ikke er nogen, der glider ud og får sætningsskader, jo mere skal vi at være optaget af at give os hen i det lille og det store fællesskab, så vi ikke kommer ud af nogen rytmer. Så vi har fokus, ikke bare indad, men også fremad. Så vi har bøndens rytme, vi har bekendelsens rytme, vi har den rytme at booste hinandens tro, men også at blive ved rytmen, at vi ikke giver op. Vi svigter ikke. Vi bliver ved med at tro på fællesskabet. Og jeg vil bare sige, er du her og ikke fundet et fællesskab, og du har fundet dig til ro, fundet dig hjemme? Så find et fællesskab. Vi er heldigvis i en by, hvor der er så mange gode menigheder. Og hvis ikke det her er stedet for dig, så find et sted, hvor du kan trives, hvor du ikke bare kan komme og gå i en gudstjeneste, men hvor du bliver en del af en oplevet harmoni, partnerskab, delagtighed, et fællesskab, hvor nogen går tæt på dig, og du på dem. Det er så afgørende vigtigt. Kan I sige amen til det? Så her har vi fire helt afgørende rytmer, som hebræerne var ved at miste i deres liv, men som hebræerbreds forfatter siger, det må I simpelthen ikke stoppe med. I må ikke ophøre med at komme ind for Guds trone, fordi han har skabt det ny og banet vej. I har fri entré. Kom med oprigtigt hjerte, som I er. I må ikke svigte fællesbønden. I må ikke svigte lovsangen i Guds tjeneste, I må ikke svigte den lille gruppe. I må ikke svigte at bare være sammen med Jesus hver eneste dag. Og dernæst, bekendelsen. Du må ikke blive en tavs Du må ikke lade fjenden Luk din mund, der står i Åbenbaringsbogen, at de vandt over ham, de besejrede ham, hvem, djævlen, hvordan, ved lammets blod og deres vidnesbyrds ord. Der er sådan en kraft i bekendelsen, og du skal passe på med, hvad du lukker ud med din mund. Hold fast i bekendelsen af håbet, og så skal du også række ind i din rytme og have opsyn med nogen, og give agt på nogen. Det er at være i kirke. Det er ikke bare at fokusere på sig selv og min og mig. Men nej, det er at se på de andre. Er de her? Er de der? Har de det godt? Kommer de videre? Er de i brand? Eller er der nogen, der lige skal have en arm rundt om? Og så fortjener der retten gennem tillid og relation til at tale ind i deres liv. I Jesu navn skal vi bede sammen. Kristus, dit ord, din ånd, dit liv, din kaldelse, kollektiv kaldelse. Her vi sagde, lad os. Det var ikke individuel pres, men det er faktisk, at der i din menighed er nogle rytmer, der i din menighed er nogle, nogle, dynamikker, som gør, at når vi placerer os der, så bliver vi suget ind i noget, som er godt for vores liv, som er godt for vores tro, som er godt for os. Også når vi lever i den højspændte tid, vi er i nu, hvor vi ser så mange ting, som kunne tyde på, at nu, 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 nu sker det. Dagen nærmer sig. Din tilsynekomst. Og Kristus, vi beder om, at du vil kalde din kirke i det moment, til at rydde tættere sammen, til at bakke endnu mere op, ikke bare fremmødet, men fællesskabet, discipleskabet, fostringen af de nye, fostringen af de gamle, finde dem, som har forladt fællesskabet, opsøg dem, vær lidt irriterende, tilskynd dem, provoker dem lidt til at vende tilbage i dit ånde, hvad hedder sådan, i din ånd her, ikke i vores måde, hvor vi, vi sår nogen, men her på din måde, hvor det bliver til liv, det beder vi om i Jesu navn. I Jesu navn. Tak for, du kalder os her. Tak for, du møder os på den her dag. Det beder vi om, far. Det beder vi om her. Og så har jeg lyst til at spørge, har du fået vidsthed og frimodighed i frelsen? Fordi den her første del af det her vers, den handlede faktisk om at, at have vidsthed om frelse, og bare vide, at oh, jeg kan træde lige ind, som jeg er. Hvis du har det der, fået bestænket dit hjerte med Jesu blod, så er det det første, du må opleve. Og så snart du oplever det, så bliver du en del af Guds familie. Du får barnekorts ånd, og du bliver inkluderet i den universelle kirke, og dit navn bliver skrevet ind i, Jesu, eller i, i, i livets bog, og, og, du bliver en del af Guds folk, Guds familie. Men mens vi er bønder og sidder med lukkede øjne, så har jeg lyst til at spørge, er der nogen i dag, som ikke er sikker på, at Jesus er din herre, din leder, din læge, din lærer? Så løft din hånd op der, hvor du sidder, og så tag den ned igen. Jeg vil bare gerne se, hvem jeg beder for og med. Er der nogen i dag, som ønsker at sige ja til Jesus? Ja, Jesus, kom ind i mit liv. Ja, Jesus, jeg vil skrives ind. Jeg vil have bekendelsen af håbet. Er der nogen? Så bare løft din hånd op. Så bare løft din hånd op. Nu Jesus navn. I Jesu navn. Jeg taler også til dig, der sidder hjemme i stuen, eller på værelset, eller ude at gå. Der, hvor du går, der, hvor du sidder, løft din hånd op. Bare sige, Jesus kom ind i mit hjerte. Jesus frels mig. Skal vi ikke have en fælles trosbekendelse nu? Så jeg beder først, og hele forsamlingen i bære efter. Der er ingen tvang i det, så du er velkommen til at undlade. Men nu praktiserer vi og holde fast i bekendelsen. Kære Jesus, du er vores Herre. Du er vores frelser. Jesus, du bor i mit hjerte. Du har frelst mig. Du har sat mig fri. Du har givet mig evigt liv. Tak for beskyttelse. Tak for renhed. Tak for frihed. Fyld mig med Helligånden. Barnekorts ånd. Kraftens Kærlighedens Fyld mig. Jeg tager imod. Hjælp mig til ikke at svigte min menighed, men have opsyn med og tilskynde mine søskende til kærlighed og gode gerninger. Hjælp mig, Jesus i dit navn her. Kom Gud, Gud, rør os ved din hellige ånd. Herre, jeg beder om liv i lægemet i dag. Herre, ordet levende, ny og levende vej, det betyder også noget frist, noget nyt. Du kommer med noget frist og noget nyt. Du gentager alt det der selv. Og herre, jeg beder om, at du gør noget nyt i vores menighed i dag som udruster os ikke bare til vores nutid, men udruster os til vores fremtid. Her lad os være et barmhjertighedens hus. Lad os være et kærlighedens hus, hvor vi alle er optaget af diakoni og række ud, møde behov, være på team, være i omsorg. Her ikke fordi vi skal være en aktivitetskirke, men fordi vi er fyldt op med din kærlighed. Her vi beder dig om, at du rejser os op til at være den kirke, som er bøndens hus. Bøndens hus, siger jeg beder dig som beder mere end nogensinde før for nationerne. Her beder mere end nogensinde før for vores egen by og vores eget land. Rejs os op til at bede som aldrig før. Lad os være en lovsyngende menighed i Jesu navn. I Jesu navn.